Hej til YouTube, og velkommen til en lille julehilsen her fra Savværket. Vi skriver den 20. december, så det er ved at være lige op over. Men det betyder ikke, at Savværket det står stille. I øjeblikket saver jeg en del eg. Og det er blandt andet noget af det, som juleferien skal gå med, og også dagens video. Det er eg, som jeg efterhånden har haft liggende i godt et års tid, og før det har det jo ligget hos ejeren i yderligere en 3-4 måneder, før det kom hertil. Og dealen er jo, at vi deler det her træ. Jeg saver det op, og når det er savet op, så kommer han og ser på, hvad han kan bruge af det tømmer, jeg har savet. Og så deler vi det så lige, som vi nu kan. Og det har jeg haft lidt dårlig samvittighed over, at jeg ikke rigtig har haft tid til at få savet, fordi vi simpelthen har haft så travlt med at save lærk til vores vante kunder. Men nu er vi jo rendt ind i en stille periode her i vintermånederne, og udover at vi skal save lærk til lager, så har jeg valgt at prioritere, at nu skal det her eg simpelthen igennem saven, så vi kan få det afsluttet. Og der bliver jo lidt af hvert ud af sådan en gang eg. Jeg har savet lidt 30x150 mm brædder. Der bliver noget planker ud af det, som har dimension til det. Og så har jeg jo, det er jo så et halvt år siden, jeg er så småt begyndt på det, men hurtigt gik i stå igen, fordi der igen kom alt for meget andet i vejen. Men allerede dengang begyndte jeg jo at save både noget regler og stolper og andet godt. Der ligger lidt andet fyrtræ her ovenpå os, men ellers så er det eg, som jeg begyndte på for et halvt års tid siden. Men nu skulle vi gerne se, om vi ikke herhen over julen kan komme igennem det meste af den egebunke. Som sagt, så skriver vi 20. december. Det er lige ved, det er jul. Det vejr er det ikke sådan specielt meget præg af. Vi har i stor del af december haft omkring en 8-10 graders varme. I dag er det lidt køligere. Vi ligger nok på en 3-4 grader, tror jeg i dag. Til gengæld så har vi fantastisk flot solskin. Det har vi ellers heller ikke haft meget af i december. Vi har haft en 10-12 timers sol i alt, tror jeg. Men ja, her sidst på formiddagen, der er solen langt om længe kommet op over horisonten, og der går jo ikke mange timer, så er den væk igen. Så skal man bruge de lystimer til noget, så skal man være hurtig. Fordi det eg her, det har ligget så længe, som det har, så betyder også, at barken den slipper forholdsvis hurtigt. Og når nu barken er så nem at pille af, så synes jeg godt, vi kan gøre det. Fordi så er vi fri for alt det skidt i klingen, og dermed kan vi forhåbentlig forlænge dens levetid lidt. Men kig med i dagens video, så saver jeg lidt eg til jer. Den har en del knotter, den her, så jeg tror, jeg prøver at se, om vi ikke kan starte med at få savet nogle af de værste af dem af. Så har vi jo en lille klip på facaden, som jeg også lige får ud til. Ja, jeg har simpelthen implementeret lasersigte. Det er noget, jeg tænker, når vi kan montere, men nu lykkes det endelig. Den er altså ikke helt dum. Som I kan se her, så giver det en meget god indikator her, for hvor man er henad på stammen.
det meste af det forrige i, så satser jeg på, at det her det bliver til 30 mm brædder. Afskæret, det saver jeg op til brænde med det samme faktisk. Normalt så ryger det jo herover i stakken, når vi saver vores sædvanlige lærk. Men lærken har jeg nogle faste aftager på, og de vil gerne holde sig til, at det er lærk. Og en vil jeg også rigtig gerne selv bruge til brænde. Så derfor så bliver det savet op med det samme til brænde og ryger til tørre herovre i brændeteltet, inden det sidst ryger ned i brændeskuret hernede. Som I måske kunne se, så havde jeg det svært ved at skubbe saven ud. Det er fordi, den er kommet lige langt nok ud sammen her. Jeg kan kun lige kæmpe den forbi. Det går, og det er kun 2 skridt mere på den her led, så fejrer vi ind igen.
de her korte stop der, så kan vi tage helt ned til omkring 15 mm tykkelse som den sidste. Jeg har ikke brug for her, vi skal kun ned i 30 jo, men her til når jeg saver 19 mm. Det er lidt tandskårene, de her kalmer. Normalt så vil jeg bare tage hele stakken og skære en gang, men fordi de er så uregulære som de er, så tager jeg dem altså lige en af gangen. Det tager den længere tid, men man får en lidt bedre udnyttelse af den. Og lige nok til den her, den kan jeg faktisk få 200 mm ret ud af. Og det er meget tænkt, at jeg skal lave et stykke af muligvis af en af de andre stammer, der ligger på vogn. Så derfor så kan vi lave en fraktion ud, der bare også. Og der bliver sådan en frisk her. Her er læseren nu igen. Nu er det lidt træk ind på.
så blev der ro i skoven igen. Og der blev 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 fine varer. De 10 af dem 150 mm, en enkelt 200 mm, gange 30 mm. Det er noget ikke helt dumt af en cirka 30 stamme, synes jeg. Ja, det var, hvad I fik her på Savværket i dag. Tusind tak, fordi I kiggede med. Der kommer ikke flere videoer på den her side af julen, men må ikke nok, der skal laves så meget i julen, så der også kommer en video ud af det. Vi har rundet, jeg tror det er 220 abonnenter nu. Det synes jeg er rigtig fint. Og bliver endelig ved med at sparke til jeres venner, bekendte, familie osv. Og lad os endelig få lidt flere abonnenter, så vi kan blive flere her på kanalen. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt, når I skriver og kommenterer på videoerne, og når I kigger med på det, jeg går og laver her i Savværket og i skoven. Så del endelig budskabet, og få jeres venner, bekendte, familie til at abonnere med på kanalen også, så bliver jeg rigtig glad. Husk også at like videoerne, og giv gerne en kommentar med på vejen, hvis I synes, jeg er helt ude i skoven, hvilket jeg som oftest er. Eller om I bare synes, det er fedt, det jeg går og laver. Indtil vi ses igen, pas rigtig godt på jer selv, og glædelig jul.